I den her video der vil jeg gerne bevise regnereglen for, hvordan man kan differentiere en produktfunktion. Og man anvender den her produktfunktion, hvis man har to funktioner, som man gerne vil multiplicere. Fordi det er sådan, at man kan ikke bare tage hver funktion for sig, differentiere dem for derefter at gange dem sammen. Og produktfunktionen, den lyder, at vi har f gange g mærke af x0, det er lige med f mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 og så gange g mærke af x0. Vi ved, at vi har en differenskvotient f af x minus f af x0 divideret med x minus x0, som går mod, vi har differentialekvotienten f mærke af x0, og det er så for x gående mod x0. Og det er så differentialekvotienten for funktionen f, og vi kan jo prøve at vise det ved en lille tegning, eller en lille figur. Så har vi en parabel her, som vi så kan lave et punkt x0 og tegne en tangent til det punkt her. Og det er sådan, at vi differentierer, så finder vi altså tangenthældningen, differentialekvotienten, men vi kan jo ikke rigtig finde nogen hældning, hvis vi ikke har to punkter. Så derfor så vælger jeg at lave et til punkt på parablen, og så tegne en sekant gennem de to punkter. Jeg kan lige lave en gul, så vi kan se forskellen der. Den gule, det er altså vores sekant. Og det her punkt, det kalder jeg så for x. Og så kan vi jo se, hvis vi lader x gå mod x0, så har vi, at hvis det her punkt det bevæger sig ned, så vil sekanthældningen altså nærme sig vores tangenthældning. Og vi har her sekanthældningen, som går mod tangenthældningen. Og det samme, det kan jeg så skrive op for funktionen g, så g af x minus g af x0 divideret med x minus x0. Gående mod g mærke af x0, differentialekvotienten, og det er altså også for x gående mod x0. Og så vælger jeg så at opskrive differenskvotienten for produktet f gange g. Og det vil altså sige, at vi får f gange g af x minus f gange g af x0 divideret med x minus x0. Og jeg vil skrive det altså sekanthældningen, vi har med at gøre der. Så har vi en regneoperation, der hedder, at vi kan adskille de to produktfunktioner i vores tæller ad. Og det gør vi ved at sige f gange g af x, det er altså det samme som f af x gange med g af x. Så det kan jeg skrive her, at vi får f af x gange g af x, og så minus, vi har så f af x0, og så minus, eller nej, undskyld, bare gange g af x0 der. Og så dividerer vi også det med x0, x minus x0. Men som det ser ud lige nu, så kan vi altså ikke
lade x gå mod x0, fordi så vil vi få noget 0 i vores nævner, og jeg vil ikke rigtig kunne finde ud af, hvad der vil ske. Så derfor så kan jeg vælge at lægge 0 til i min tæller, for derefter så kan jeg nemlig adskille min brøk op i 2, som jeg så kan se på hver for sig. Og jeg har udtrykket for 0, der er minus f af x0 gange g af x. Og så lægger jeg altså bare den samme størrelse til, så jeg får plus f af x0 ganget med g af x. Og det kan jeg jo lige skrive med, det er altså bare lige med 0. Så jeg ændrer ikke på min sandhed. Godt, så lægger jeg det til, så vi får f af x gange g af x. Og så lægger jeg 0 til her, hvor vi har minus f af x0 gange med g af x. Og så plus f af x0 gange g af x. Og så har jeg så heroppe tilbage minus f af x0 ganget med g af x0. Og det dividerer så med x minus x0 stadigvæk. Og så får vi altså, at jeg kan se, her der indgår der g af x her og g af x her. Det vil altså sige, at jeg kan sætte det uden for en parentes, hvor jeg har, jeg siger g af x, og så inde i parentesen, der skal jeg jo så have noget f af x minus f af x0. Og så kan jeg se herover, at der indgår altså f af x0 her og f af x0 der, så det kan jeg sætte uden for en parentes. Så jeg skriver f af x0, og så inde i parentesen, der har jeg tilbage g af x, og så minus g af x0. Ja, så har vi her, mangler vi nogle parenteser, der og der. Og ja, det skal jeg lige huske gange med x minus x0. Nu kan jeg se, nu kan jeg også dele den her brøk op i 2, og så kan jeg se på dem hver for sig og lade x gå mod x0. Den første, den siger jeg er g af x. Den her stående nedenfor i parentesen, fordi det er jo bare det samme som at gange op i tælleren. Så vi har g af x0, lov til bare g af x, altså f af x minus f af x0, divideret med x minus x0. Og den anden, der har jeg så, der tager jeg f af x0 ved fra brøken, så f af x0, hvor jeg har f af x0, og så har jeg g af x minus g af x0 divideret med x minus x0. Okay. Nu kan jeg så lave x gå mod x0 i begge brøker her, så hvis jeg laver x gå mod x0 her, så vil altså g af x, den vil bare gå mod g af x0. Så der får vi g af x0. Og vi har jo set, at differentialkvotienten her, den vil gå mod differentialkvotienten, altså vores tangenthældning. Så der kan jeg skrive f mærke af x0. Og gældende hernede, der vil så ske, hvis vi lader x gå mod x0, at f af x0, den vil stadig bare hedde f af x0. Og så har vi jo også, at vores differentialkvotient vil gå mod differentialkvotienten, så der kan jeg skrive g mærke af x0.
Og så hvis jeg ser på her, jeg havde i starten, vores differenskvotient, så kan jeg altså lade den gå mod, kan vi skrive den op, at vi har f gange g af x minus f gange g af x0 divideret med x minus x0. Den vil altså gå mod, der så vi den første del her, den vil altså gå mod, jeg skriver lige nedenunder her, g af x0. Jeg skriver faktisk, jeg vælger lige at skrive f mærke af x0 først, så det kommer til at ligne produktreglen, så jeg siger f mærke af x0 ganget med g af x0. Og så det her, det fik vi jo så til at gå mod f af x0 ganget med g af x0. Og det er jo faktisk produktreglen, vi har stående der, så vi kan altså konkludere, at f gange g mærke af x0 vil gå mod f af x0 gange g af x0, og undskyld, f mærke af x0 står der, mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke af x0. Ja, så har jeg jo fundet ud af, at differentialkvotienten for en produktfunktion altså er lige med f mærke af x0 gange g af x0 plus f af x0 gange g mærke af x0. Nu vil jeg så gerne vise et eksempel, hvordan man kan anvende den her regneregel, altså produktreglen. Og jeg fandt jo frem til, at produktreglen det var f gange g mærke af x0 lige med f mærke af x0 gange g af x plus f af x0 gange og så g mærke af x0. Og hvis jeg har produktfunktionen givet, som hedder h af x er lige med 8 over x ganget med x i tredje minus 4x i anden. Så har vi altså at gøre med en produktfunktion, jeg vil skrive h af x lige med f ganget med g af x. Og det første jeg vil gøre, det er at opdele den her funktion, sådan at jeg får en, som hedder f af x, og der tager jo så de 8 over x, så jeg har 8 divideret med x, og den afledede, det bliver så, vi har reglen, som hedder, den afledede er 1 over x, det er lige med minus 1 over x i anden. Og det svarer jo altså til, at jeg har bare et 8-tal stående i tælleren, så jeg får minus 8 over x i anden. Og den anden funktion, den kalder altså g af x. G af x. Og jeg vælger lige at skrive x0 her. Ja, så har vi så g af x, og jeg skal se, gør vi sådan, at vi har f mærke af x0, det er så lige med minus 8 over x0 i anden. Sådan der. Okay, så har vi g af x der, som jeg så tager som x i tredje minus 4x i anden. Og hvis jeg skal differentiere den, så får jeg altså g mærke af x0 til at være, vi har reglen, som hedder x i ende
det er altså lige med nx i n minus 1. Så her der kan jeg altså se, at jeg skal trække mit tretal, altså eksponenten, ned foran, så jeg får 3x, og så trække 1 fra n, altså min eksponent, som er 3, så jeg får 3x i anden. Og det er egentlig samme regel, jeg bruger her, så jeg trækker mit total ned foran x'et, så jeg kommer til at stå 4 gange 2x, og det bliver altså 8x. Okay, så har jeg de to funktioner også differentieret, så derfor så er jeg egentlig klar til at indsætte i produktfunktionen herovre. Så jeg kan skrive, at h mærke af x, det er altså lige med, at vi har f af x 0, og den her stående herover som minus 8 over x anden, og det skal så ganges med g af x. Vi kan se, så er vi et x0 der. Ja, så g af x0, den har vi som x i tredje minus 4x i anden, plus f af x0, den har jeg her som 8 over x0, og den skal jo så ganges med, vi kan mærke x0, som er 3x i anden minus 8x, så 3x i anden minus 8x. Og for god ordens skyld, så tager jeg lige x0 på dem alle sammen der. Det kan jeg også ikke lidt herovre, så jeg styr på det. Ja. Og det her, det kan jeg godt reducere lidt på ved at gange ind i parentesen. Så hvis jeg siger 8 gange x0 i tredje, det vil altså sige 8 x0 i tredje minus, jeg skal bare dividere med x0 i anden, og jeg skal lige huske foretegnet, at det er så negativt. Så det næste, så må vi jo have, her, plus, fordi minus gange minus giver plus, så vi får altså plus 32 x0 i anden, fordi 8 gange 4 det er 32, divideret med i x0 i anden. Og det næste her, der ganger jeg altså også ind i parentesen, så jeg siger 8 gange 3x0 i anden, det er altså 24 x0 i anden, så jeg får 24 x0 i anden, divideret med x0. Og så plus gange minus, det er altså minus, så jeg siger lige minus 8 gange 8, det er 64, så vi får 64 x0, og så divideret med her x0. Okay, så kan jeg se, at der er noget, der går ud med hinanden. Her, der kan jeg bruge den regel, at jeg bare kan trække eksponenterne fra hinanden, når de har samme grundtal, så der får jeg altså 8 x0 minus på, og her der kan jeg se, at x0 i anden og x0 i anden går ud med hinanden, og kan også lige se, at der skulle ikke stå 3, men 32, 8 gange 4 32, så jeg får bare 32 tilbage der, og hernede ligner det et 6-tal, sådan der, så får jeg altså 24 x0 plus 24 x0, fordi jeg kan jo igen bare trække eksponenten fra deroppe, så der bare står i første. Og det sidste her, der kan vi se, at x0 og x0 går ud med hinanden, så der får jeg altså 64. Og så, hvis jeg kan se, jeg kan reducere endnu mere på det, minus 8x0 plus 24x0, det er 16x0. Ja, 16x0. Og så har vi plus 32 minus 64, det må give minus 32. Så jeg har altså h mærke x0, det må være lige med 16x0 minus 32.